Marinus, 19 år gammel, ja. Kommer ind og scorer nok det kampafgørende mål, som ligger afstand. Hvordan har du med det? Det er sgu helt fint. Det er en lækker følelse. Tager du også lige gennem målet? Jamen, jeg har jo hjørne, tror jeg da. Er det ikke det? Der er hjørne. Du skyder den helt op i krydset på en repost. Ja. Hvad går gennem dit hoved, når du sætter den op i krydset? Jeg tænker bare, kæft,